Altså første gang, jeg havde en aftenvagt heroppe, det var faktisk også første gang, jeg var med til at sidde inde ved en, der døde. Og det var sådan en meget ud af kroppen oplevelse for mig. Det der med, at man sad derinde, og så tager de deres sidste åndedræt, mens man sidder der sammen med pårørende. Og så min vejleder, som også var til stede, det var sådan en meget ud af kroppen oplevelse. Den havde jeg lidt svært ved at ligge, da jeg skulle hjem. Så, og det er sådan en oplevelse, der bliver siddende i kroppen for altid. Det tror jeg altid, jeg vil kunne huske. Det eneste, vi er sikre på, når vi bliver født, er, at vi skal dø. Alligevel er det, som om døden er og bliver tabu for mange af os. I december 2017 fik vi lov til at flytte ind på Hospice Vendsyssel. Vi havde ingen aftaler på forhånd. Nogle af de syge og pårørende gav os lov til at filme, mens andre ikke gjorde. Her er, hvad vi oplevede. 7 døgn på hospice. Hvad har du med luften nu? Den er ret væk. Jeg ved, jeg snakkede med lægen. Og sagde til hende, at du her sådan, at du var lidt ro. Og viskestemme. Og indimellem måtte hive noget efter vejret. Og så startede du på den der prednison. Der fik jeg også sådan, at vi kan give dig, hvis det er, at du bliver alt for bange, så kan vi give dig noget at slappe af på. Og hvis det bliver tiltagende med det slim, så har jeg fået noget, vi kan give dig, så, som hæmmer dannelsen af det. Så nu får du dem her til let vejrtrækning, når nu du skulle til at bestille noget. Ha' dem i munden, så længe du kan, ikke også? Fordi så bliver det meget hurtigt optaget fra slimhinden. Så har du bedre virkning af, ikke også? Og du havde også nogle lange bukser, de er her. Nej, de er blå. Var ikke dem? Nej, de er blå. Er det dem her? Ja. Er dem, du lader på? Ja. Og så skjorten? Ja. Så. Giv en hånd. Er der gelé i de ben? Ja. Nå? Lige til at komme op. Lige til at komme op, ja. Nu se, der er jo den bænk der. Så kunne du nemlig sætte dig der. Og få pusten. Det var det der, du skulle skynde dig at tage langsomt. Nå ja. Jeg er til at tage en ro. Jeg ser, det er sådan et skilleri. Keramik. Det er også rigtig flot. Dejligt lige at komme op. Ikke også? Se ud i gårdhaven. Det er så fint ud i gårdhaven med bænke og bord og stol. Vi mistede min far der i februar i år. Og der kan jeg så se, at det går noget tilbage for min mor jo i den tid. Og så har hun så også fået jo konstateret en alvorlig sygdom i mellemtiden. Men vi er så glade for, at hun er så heldig at kunne komme på hospice. Det har vi godt nok været rigtig glade for. Og juletræet, ja. Det var jo min fars store ønske at komme på hospice, da han var syg de sidste 2 måneder der, men det nåede vi så ikke. Hun var jo, har jo så boet i sit sommerhus her hele sommeren, og det er lige overfor, hvor vi har sommerhus, eller hvor vi bor også. Og det har jo så været dejligt at have en så tæt på her hele sommeren. Så vil du sidde derhen i stolen, mor, eller? Ja. Så var hun, kom hun så ind i sin lej, flyttede så ind i sin lejlighed her i efteråret. Og der kunne vi se, at det gik sådan ret hurtigt ned ad bakke. Og så fik vi hende så ind på hospice. Hej.
du kan tage den gode stol, så kan jeg få lov at tage karæben. Ja. Da du kom her, Lisbeth, ja, så er det jo med nogle problemstillinger med, at du har tabt dig meget. Ja. Ja. Og lidt manglende energi og appetit. Hvordan synes du, det går med det? Hvordan synes du, det går med det? Jo, jeg synes, at det hjælper lidt. Jeg synes, det er vejet. Det hjælper vejet. Ja. Det gør det. Du fortalte mig, at du tabte dig meget, da det var, at din mand døde. At det var det, der var skyld i det. Ja. Jeg kan mærke på hende, at det har alligevel givet hende noget ro og tryghed at komme herind. Og hun ved, at der, når hun har behov for det, så bliver hun passet og plejet på den fineste måde. Så det er dejligt for os som pårørende. Det fylder meget med din afdøde mand, Kai. Og det gør jeg stadig. Kan jeg godt se. Det er godt, jeg har familien. Ja, for I taler om det sammen. Ja, det gør vi. Ja. Mine forældre har jo haft et langt og rigt liv. Det sagde min far jo også, at de har haft et godt og langt liv. Ja. Her i Frederikshavn. Bliver du rørt, når vi snakker om ham? Ja. Ja. Det kan jeg ikke undgå. Nej. Det har ramt rigtig hårdt. Når. Og det er jo selvfølgelig, at man har været gift i 65 år, jo. Så tror jeg, det er meget svært at undvære hinanden. Morgensang, det er en vigtig måde for os at starte dagen på. Det er en mulighed for at se hinanden i øjnene og åbne en ny dag med nogle gode ord, hvor personalet selv er med til at vælge, hvad vi skal synge. Og så er vi så heldige at have dygtige medarbejdere til at spille, så det bliver også en glæde for hele huset, kan man sige, at flyglet lyder ud i huset. Og så kan man deltage, hvis man har lyst. De medarbejdere, der arbejder på et hospice, jamen de skal være villige til at gå hele vejen for patienten og for familien. De skal give af sig selv som mennesker. Udover at være utrolig dygtige som sygeplejersker, så skal de også være villige til at give noget mere af sig selv. Og så, jeg plejer at sige, at den allervigtigste kompetence, det er et fantastisk personligt mod til at stå i afmagten og til at stå med alle de udfordringer, de har. Der er nok mange ting, jeg ikke tager for givet, tænker jeg. Og når man har stået i noget, der er svært, måske noget med, hvor der har været børn involveret på sin egen alder, jamen så får sine egne børn lige et ekstra kram, når de kommer hjem. Og der er måske også nogle, hvis man hører om nogen, der har nogle problemer, altså der er nogle ting, jeg vælger ikke at gå ind i og bruge kræfter på, for at sige det, som det er, fordi at vi står jo nogle stærke sager engang imellem. Vi har en personalegruppe, som har så forskellige kompetencer med sig, da de starter her, og har arbejdet i så mange år, så de har et stort grundlag for at udføre deres arbejde. Men hvis ikke tilgangen til mennesket, det at vise den ubetingede accept og rummeligheden og forståelsen for det andet menneske er der, og gå lidt længere, så det er ikke nok med erfaringer alene, man skal også gå lidt længere som menneske. Og det er der, hvor jeg bliver sprød i stemmen og bliver utrolig stolt af dem, det er, at de investerer så meget af sig selv personligt i deres arbejde. Kondolerer. Tak.
Sådan er det. Det at være med til udsynge, det er altid enormt intenst, og det kan også blive rørende. Altså, det bliver aldrig sådan et samlebåndsarbejde, som nogen måske kunne tro, at se en kis køre væk. Det er altid meget intenst, og nogle gange så bliver man mere rørt end andre gange. Selvfølgelig, vi er jo altid professionelle, men man kan også godt alligevel blive berørt af det. Så det er altid sådan en meget intens følelse. Man har en speciel følelse i kroppen ved det. Jeg har lige været inde og sætte mine tasker. Jeg har også lige kigget. Ja, det er så fint. Ja, det synes jeg også. Og du var med i forløbet i går. Ja. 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 Du er en god afslutning på det for dig. Ja, det var det. Den første gang, jeg sådan ligesom hørte om hospice, det var nok i forbindelse med en af mine tidligere kollegaer, der er frivillig herude. Og jeg tænkte, ej, det var da, ja, det er selvfølgelig godt, at der er nogen, der vil, men det må da være tungt at være sådan et sted, hvor der jo nok kommer mange igennem, fordi de kommer, fordi de skal dø, og hvor længe varer det, og så kommer der en ny, og så skal vedkommende også dø. Men det er jo ikke, altså det er selvfølgelig en del af hospice, men det er jo slet ikke bare det. Det er så meget andet. Og det var godt, at det gik så hurtigt. Ja. Ja, det er slemt. Ja. Da så Poul var død, så snart kom de lige og snakkede lidt. Og sådan, så siger hun, så har vi jo en skik her på hospis, at når der er død inde, så herude her bagved, der bliver stillet sådan en lysestag med et stort bloklys. Så står sådan en lille skilt nedenunder. Hvem det er? Poul Henrik Østergaard Mortensen døde her på hospis, den sidder. Nu var ikke så længe. Nej, det er fint. Og det brænder så indtil han er forladt stedet. Det står han væk til os. Det er jo også en positiv ting. Altså, det er jo ikke, man kan sige, jamen, det er jo ikke ret meget, men det betyder rigtig, rigtig meget. Det var netop også noget, stod. De mennesker, der arbejder, de må være en speciel støbning. De skal i hvert fald, de skal ville deres arbejde som sygeplejerske, hvis man skal være sådan et sted som her. Og det fornemmer jeg virkelig også, dem vi har mødt, de har villet. Ja, og det var helt, altså det er helt utroligt at tænke på, at sidste torsdag morgen stod han op og gik fra sin seng ind ved vinduet forbi den næste seng, og ud på gangen og hen på toilettet og tilbage over i baderummet, ikke? Og han tog rusebad, og han var så godt tilpas. Men altså, ja. Er det planlagt, at der skal være noget inde på stuen, efter han er kommet i kisten? Nej, nej. Vi skal læse det her med selvsæk her, og så skal vi søge ham, og så bliver det lukket. Okay. Vi. Er det noget, vi skal være med til? Det må I gerne. Ja, så det er helt sikkert. Ja, det må I rigtig gerne. Helt dejligt. Inden jeg kom på hospice, der havde jeg faktisk ikke set et dødt menneske endnu. Havde ikke haft særlig meget med døden at gøre. Havde ikke i min tidligere praktikforløb haft døende patienter, så det var helt nyt for mig og meget grænseoverskridende. Og skulle op og så være med til at være med til livets afslutning. Altså jeg tænker, mange af de er, især os unge, nu er jeg jo ikke så gammel selv, at for os så er døden jo noget, der ligger lang tid ude i fremtiden. Og da jeg kom herop, blev jeg klar over, at døden det kan også gå stærkt, og det kan gå hurtigt, og lige pludselig rammer det altså bare alle. Så det har sat livet meget i perspektiv for mig, at komme herop og være i praktik. Velkommen i mig. Tak. Ja. Du tager imod ham der blev meldt i går. Han fik det. Han blev det. Han kommer i dag. Ja, okay. Så vi går nu her kvart år, så kommer han. Okay. Det er bare fint. Så han har haft sendt så træt. Han har haft meget hurtigt forløb. Han har været rask og selvudgivet indtil for ganske kort tid siden. Han har kørt bil og været frisk og totalt selvudgivet. Så bliver han skidt tilpas og ændrer sig. Og konen får ham indlagt, ops for en apopleksi. Og de finder så en kæmpe tumor i hans hoved. Han mener bestemt, at han bare lige skal have sin bilnøgle, og så kan han nok give kommunen.
nok heller ikke helt organiseret om, hvor han er henne. Han kender sin kone. Okay, jeg husker, hvad det var, han hed. Nej, men hun er kommet. Altså, når patienten ankommer hertil, så det, der er vigtigt, det er, at vi er godt forberedt, og patienten føler sig ventet. Og når det, der træder i kraft, det er jo først en installering på stuen, kan man sige, hvor patienten skal lige føle sig, det er her, jeg er kommet til, det er her, jeg skal være nu. Og det er tit overvældende for patienten. Ja, goddag. Nu skal jeg lige, at jeg kommer til at hilse ordentligt på dig derude, der var så koldt. Så koldt i fingre. Goddag. Og velkommen her. Tak, jeg er lige imod dig. Tak. Tak skal du have. Ja, det kan vi lige så godt sige. Ja. Du kom på hospice i Frederikshavn. Ja. Ja. Og har til at tage imod dig. Hun har siddet og ventet på dig. For den pårørende og skal give ansvaret videre i en eller anden grad. De har båret et kæmpe ansvar. De er utrolig slidte. Så er det vigtigt, at de føler, at vi har god tid til at snakke med dem om det, der nu skal ske. Så man kan sige, at det er en tillidstest i starten også på, at vi er vi tilliden værdige til at tage over på de problemer, familien står på. Ja, det var godt. Og tak for, at du har en tilsyn. Ja, det her. Kan du huske det? Ja. Jeg er her nu. Hej. Åh, gud jøsses. Ej, de små, kom her. Ja. Nu får du vores fædre. Bare bedst. Er du klar? Det er det der, når du kommer op, så går jeg egentlig helt godt nok. Hvad så? Er det godt nok, Jan? Er du træt nu? Lidt træt, ja. Det var ikke længe, inden du skal have sådan med. Så finder jeg lige dine piller, ikke også? De der tanker omkring hospice, dem har vi jo sådan set haft i et stykke tid, fordi at vi godt vidste, at det er nok bare den vej. Så, og Jan ville gerne et sted hen, hvor han var tryg. Så siger han, at så ville han et sted hen, hvor han kunne komme så smertefrit herfra som muligt. Og så blev det hospice. Hvad så? Gammel Jes. Hvad? Jeg var lidt tvivl, at vi ikke lige nu. Vidste du ikke, når jeg kom, eller hvad? Nej. Så hun sagde, at du har været lidt urolig i nat. Men det var fordi, jeg kunne ikke få det, der kunne stå. Hvad? Er det fordi, jeg får fjernet det udo? Har du fjernsynet kørende hele natten? Ja. Så jeg kom til at trykke på lille knappen. Så kunne jeg tænde. Så går der panik i herren? Ja. Det er et dejligt sted, fordi der er ro. Og de der sygeplejersker, de, når han bliver ked af det, og når han bliver bange, så er de der. Sådan, men når jeg engang har tænkt, nu skal vi lige have fat i en, men det er næsten lige før, det er der, før at det sker, at han bliver bange. Og så tager de den der angsten fra ham. Og det er jo så fint, at de gør det. Kan du mærke, om det der plaster, det begynder at virke? Det tror jeg på. Mm. Og hvor er det kommet bedre? Nej, det var ikke det. Det synes jeg er på min røv. Nå, sidder man på sin røv? Ja. Det er da ren luksus. Ja. Det har du aldrig prøvet at gøre. Nej. Det var jo til jeres diamantbryllup. Og det var jo også sådan en typisk far, han kunne godt lide bordets glæder. God mad og drikke, ikke? Så han kan vi jo rigtig se, at han er vel tilpas. Der er han lige i sit S. Kan du se det? Hvor der var fest. Han elskede jo mennesker omkring sig og fortalte historier. Og kunne lide at snakke
Og det var jo på jeres mange rejser, I har været på. Rundt om i verden. Og med fars arbejde også. Hvor I var først i Bangladesh. Hvor I boede i et par år. Og derefter i Gambia, ja. Og så var det de sidste var 7 år på Grønland. Han er ingeniør. Ja, det er rigtigt. Det er han. Det var han. Ja. Maskiningeniør. Maskiningeniør. Ja, på Alfa Diesel. Ja. Med de store skibsmotorer, dieselmotorer. Men du ville altid gerne rejse med ham. Det var du altid med på. Du fulgte ham jo rundt. Det er ikke noget, min mor og jeg taler så meget om. Altså døden, det gør vi ikke. Nej. Vi snakker jo selvfølgelig meget om min far. Og det var jo trist, men han blev 90 år. Og som han selv sagde, at han har haft et langt og godt liv. Og være forskående for en masse sygdom. Og det har de jo sådan set ikke haft hele deres liv. Anden her til sidst jo. Til aller sidst, de sidste måneder. Og har aldrig været udsat for de store ulykker. Og haft et godt spændende liv med et godt arbejde. Det er sådan noget, vi faktisk husker tilbage på, at han har sagt. Og så minder hinanden om, at det har jo været 65 gode år. Den fornemmelse, jeg står med der, det er, at det er en rigtig god fornemmelse også at få lov til at afslutte det. Og den proces, man har været med, man har jo set de symptomer, man har haft, og hvor svært det er i perioder, så er det en rigtig god fornemmelse at se, at nu er der ro på, selvfølgelig. Men få lov til at afslutte det, også se, at de pårørende, de har det okay med det. Altså, de har også været igennem en rejse. Og også kom der til, at nu er det godt, han fik fred. Velkommen. Ja, tak. Mens vi har været her på hospice, har jeg set flere af deres folder heroppe. Der er en her, som har rørt mig meget, som jeg gerne vil læse for jer, hvis jeg ellers kan. Han er ikke mere. Du kan lade tårerne flyde, at han ikke er mere. Eller du kan smile, fordi han har levet. Du kan lukke dine øjne og bede til, at han må komme tilbage. Eller du kan åbne dine øjne og se alt det, han efterlod. Dit hjerte føles tomt, fordi du ikke kan se ham. Eller du kan være fyldt med den kærlighed, som I delte. Du kan vende ryggen til i morgen og leve af i går. Eller du kan glæde dig til i morgen, takket være i går. Du kan mindes ham og kun det, at han er væk. Eller du kan hædre hans minde og lade det leve videre. Du kan græde og lukke din sjæl. Være tom og vende ryg til. Eller du kan gøre, hvad han ville ønske. Smile, åbne dine øjne, elske og fortsætte rejsen. Og det må vi jo så prøve, om vi kan efterleve. Og jeg tror helt sikkert, at det ville Poul ønske, vi kunne. Lev dit liv, mens du har det. Lev det i stilhed og storm.
Se fuglene letter mod vinden, i modvind tager livet sin form. Lev dit liv, mens du har det. Lev det i stillhed og storm. Se fuglene letter mod vinden, i modvind tager livet sin form. En af de ting, som både jeg, men også de familier, der var her, bemærkede og snakkede om bagefter, det var, at altså, personalet deltager. Dem, der havde passet Poul, deltog derinde. Og da vi gik hen ad gangen, der stod de lined op herude alle sammen. Altså, ja, det er bare stærkt. Så det var simpelthen den bedste afslutning, vi kunne få på det her ophold. Goddag, Elisabeth. Ja. Skal vi klippe dig lidt i dag? Ja, tak. Ja. Jeg synes, det er utroligt livsbekræftende. Jeg synes, det er dejligt at føle, at man kan gøre en forskel. Med selv den mindste lille bitte ting, man nu kan. Man kan føle, man gør noget godt for en anden. Nu har du jo ikke været oppe og gå længe. Nej. Nej, så du skal huske, vi skal hjem igen. Det er det. Ja. Jan, han har et stort ønske om at komme tur hjem til huset i Skagen. Hvor han bor med hans kone, og det er et stykke tid, siden han har været hjemme. Hvis det er her, du skal slutte dit liv, det regner du med, det er. Ja. Så er det også, man kan vælge mellem, om familien skal samles til sådan en afsked herinde på stuen, til det, man kalder en udsyning. Har I hørt om det? Mm-hmm.